Arbejderlitteraturen i starten af 1900-tallet. Ved arbejderlitteratur, der forstår man litteratur, der handler om arbejdernes problemer. Det kan være skrevet af forfattere, som kommer fra arbejderklassen, eller af forfattere, som blot er engageret i arbejderklassens forhold. Arbejderlitteraturen er som regel sådan præget af social indignation, det vil sige, at man finder arbejdernes levevilkår dårlige og uretfærdige. Arbejderlitteraturen opstod i forbindelse med industrialiseringen og storbyvæksten i slutningen af 1800-tallet. Industrialiseringen skabte nemlig forandringer, fordi den ændrede både produktionen og økonomien. Den forandrede produktionen og skabte en samfundsudvikling, skabte en samfundsudvikling, hvor kapitalisterne, det er altså dem, som ejede fabrikkerne og ejendommene, de dominerede over den anden klasse, som var arbejderklassen, der levede og arbejdede under elendige forhold og blev dårligt betalt. Derfor begyndte arbejderklassen at organisere sig i fagforeninger, hvilket også senere førte til at Socialdemokratiet blev dannet og blev valgt ind i Rigsdagen. Dette skabte en arbejderbevægelse, der var optimistisk, og dette endte ud i en masse konflikter mellem de to samfundsklasser, altså arbejderklassen og kapitalisterne. Derfor blev arbejdernes kamp for at forbedre sine forhold i høj grad også afgørende for samfundsudviklingen, og den var også derfor i fokus i litteraturen. Og det kan man fx se i Pelle Erobreren, der beskriver arbejdsnedlæggelsen. Det starter med, at nogle af arbejderne har lyst til at tage arbejde, så Pelle, som er hovedkarakteren, han vil overbevise dem til at holde ved. Han opfordrer til, at det vil føre til bedre tider, hvis de bliver ved med at strejke, og går næsten hen og bliver lidt profetagtig i sin måde at tale til dem på. Og det kunne være fordi at troen måske lidt er et holdepunkt i en ellers lidt absurd hverdag. Og det ser man også ved, at Nexø han benytter sig af religiøst sprog. For eksempel så siger han, skån vores børn fra vores skæbne, skæbnen som noget religiøst, og han siger, giv os brød og brød igen, som er en reference til Bibelen, hvor Jesus giver brød til de fattige. Så begynder han også at kæde det sammen med at blive frelst, for eksempel sådan noget, ligesom ser i Egypten og med jøderne. Han siger det har været vores bøn, men det er kun én bøn, der dur, det er trods det onde, vi er det udvalgte folk. Og det handler ikke om det her med, at folk har den her opfattelse af, at en profet taler Guds ord, så det må være sandt, og især hvis man kæder det sammen med en religiøs myte. Og det betyder det her med, at de får en illusion om, at de vil gå ligesom de andre, og de vil blive husket, fordi det går dem, der følger Jesus godt. Yes, og så ser man det her billede, vi har valgt, som kaldes en agiator, som handler om det her med, at man ser en, der prøver at overbevise nogle andre. Man kan sige, de her arbejdere, der står og bliver talt til. Og det minder egentlig om vores tekst, Pelle Erobreren, fordi her der forsøger forfatteren, ligesom en agiator, at overbevise arbejderne om, at de skal blive ved med at strejke, eller Pelle gør det, for at politikerne kan gøre noget ved vilkårene for arbejderklassen. Modernismens fremkomst i Danmark i mellemkrigstiden. Man forsøgte i modernismen at tolke det moderne ved at bryde med traditionerne, uden at erstatte det med noget andet. Man skulle afspejle en verden, der var i konstant forandring. Meget centralt for modernismen er også den kapitalistiske økonomi, der i efterkrigstiden åbner en helt ny verden, og hvor materialismen spiller en større rolle end nogensinde før. Sammen med industrialiseringen er storbilledet og materielle goder pludselig i fokus, og verden står over for en hidtil ukendt udvikling, som ingen kontrol har, men det sker med en utrolig fart. Her kan vi så perspektivere til det digt, vi har læst, som hedder Modelpige dræber ufødt, hvor det beskriver en pige, som er kommet i uheldige omstændigheder og får foretaget en illegal abort. Der bliver talt meget vredt, eller rettere råbt, og digteren er ikke bare vred, han er også forarget og forfærdet over den hæslige og brutale virkelighed, han har stødt på i i efterkrigstiden, som var præget af alle erfarer af forfald og fornedrelse. En virkelighed, han omsætter i en række lige så hæslige og brutale digte. Vi har også læst Det blomstrede slagsmål fra 1920. Det er et ekspressionistisk digt af forfatteren Tom Kristensen,
der idylliserer et slagsmål på et værtshus. Det er et ekspressionistisk digt, hvor forfatteren idylliserer et slagsmål på et værtshus. Og digtet er også skrevet i den her ekspressionistiske periode fra cirka 1905 til 1925. Og så billedet, vi ser her, er ekspressionistisk i det, at det ydre, i det, når det ydre bliver farvet, alle de her forskellige farver, der bliver farvet af det indre, det forvrængede følelser. Og blandt de her udtryksmidler er de her mange farver, de her kantede, de her kantede strøg og figurer, der også ses på billedet. Yes, og så har vi efterkrigstidens eksistentialisme. Afslutningen på 2. verdenskrig og erkendelsen af denne skru og mange ofre resulterede i en kulturpessimisme i den danske litteratur, der fratog religiøse og militære autoriteter deres magt. Eksistentialismen var en filosofisk retning, der byggede videre på sådan blandt andet Søren Kierkegaards tanker om sådan den menneskelige eksistens. Nu kunne mennesket sådan frit forholde sig til sig selv, og man skulle sådan vælge sin egen eksistens. Og det kan vi for eksempel perspektivere til teksten Appelsiner af Tove Ditlevsen. Og vi tror sådan, at Tove Ditlevsens budskab i forhold til novellen er, at det sådan skal få læseren til at tage stilling til, hvem det er, der skal dømmes i denne novelle, fordi den netop kommer sådan fra hendes novellesamling, der hedder Dommeren. Hun fremviser sådan, ligesom i novellen sådan alle karaktererne, udover sådan, hende, der sådan er jøde, fru Klingspur, der er ofret, som og så altså de andre, dem fremstiller hun som værende i større eller mindre grad skyldige i fordømmelsen af jøder. Selv grønhandlerens Jonassens kone er i sin svaghed med til sådan, at jødehavet forstærkes. Og man kan derfor sådan diskutere, om det er deres skyld, de tænker sådan. Om det er sådan et valg, de tager på en eller anden måde. Eller om det er sådan strømningerne fra Tyskland, der er så stærke, at folk slet ikke kan lade være med at tænke, som de gør. Måske bunder det lidt i, at sådan, karaktererne har brug for en søndebuk, der kan opveje sådan, de hårde tider, de går igennem. Og Tove Ditlevsen forklarer os selv, hvordan er sådan hvordan ændringerne har formørket sådan, det danske befolkningssind. Vi vil dog stadig mene, at sådan, den her konflikt, hun skaber i læseren, ved at gøre alle til de skyldige, for en til sådan at tænke over, om man overhovedet kan dømme nogen i dette tilfælde, når alle sådan er blevet korrupteret. Så man vil ligesom efterlade sådan med en spekulation over, om det i virkeligheden er tyskerne, der er de største skurke, eller om det sådan er småligheden i folk selv, ville have fundet frem til en lige så god søvnbyg, som jøderne viste sig at være. Igen det her med, om det sådan er et valg, de tager, eller om det ikke er et valg, de tager, om det sådan bare er en skæbne. Og det kan man sådan perspektivere den her tid til Agerhønen, som handler om en fattig families dødtriste og sådan sparsommelige hverdagsliv, hvor faren han bare sådan sidder og læser den samme avis igen og igen, mens moren syr, og de små piger de kigger sådan i gamle ugeblade. Men sådan pludselig så hører de et kraftigt bum på yderdøren, og foran den finder faren så en død agerhøne. Det giver sådan anledning til, at de går i gang med at tilberede et for dem sådan meget uhørt kosteligt festmåltid. Og til måltid bruger de alt, hvad de sådan egentlig har, og hvad de egentlig burde sådan spare på, med henblik til sådan at skulle dagene efter. Men man kan sådan sige, at de tager sådan et aktivt valg i tilværelsen, altså de gør ligesom det her til et festmåltid, og fremstiller deres tilværelse sådan som god, altså sådan som en glad tilværelse. Ja, og så har vi også den her skulptur, man ser på billedet, som er en skulptur af Giacometti, som hedder Kvinden Tokaya. Og Giacometti, han var sådan inspireret af eksistentialismen, og den her berømte skulptur er sådan et spinkelt menneske, som man ikke sådan kan få øjenkontakt med, er sådan ligefrem blevet beskrevet som sådan det perfekte billede på eksistentialismen, det her ensomme og nøgne individ, der er placeret i sådan en meget meningsløs verden, hvor man selv ligesom er nødt til at tage de her valg og gøre tilværelsen til noget.